Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som altid handler om ADHD, autisme eller noget, der ligner, eller noget, der passer på begge steder. Jeg talte sidste uge om morgener, og jeg blev altså ikke helt færdig om, hvordan vi får den allerbedste morgen. En af de ting, som jeg har virkelig god erfaring med, det er en eller anden form for visuel plan for, hvad er det, vi skal igennem hver morgen. Det der, som mor eller far alligevel sidder og siger hele tiden, husk bukserne, husk underbukserne, har du spist, har du taget dine piller, husk at drikke, få noget tøj på, pak noget taske. Alle de der ting, som bare giver lydstøj. Og i øvrigt i virkeligheden hele tiden afbryder barnet i hans eller hendes tanker. Hver gang at han lige er faldet hen, så kommer sådan en, husk. Så man sådan, nå ja. Så man prøver at få stressen ned ved at lave en visuel plan, flytte en lille tøjklemme derned af. Efterhånden, så man har fået bukser på, tjek, spist morgenmad, tjek, taget sin pille, tjek, drukket, tjek, pakket taske, tjek, eller hvad det nu kan være. Gør det visuelt, så det kommer ud af ørerne og ind i øjnene, hvor det ikke giver den samme stress, og hvor det giver barnet en oplevelse af, eller den voksne i øvrigt, at det her, det kan jeg selv. Det er mig selv, der styrer det her. Det er mig, der flytter klemmen. Det er mig, der har styr på min morgen. Lige sådan en visuel tid. Hvis du nu for eksempel har den her aftale med, der gerne må se skærm om morgenen, og du pludselig kommer og slukker og siger, nu er der afgang, puff, et stress, lige midt i Anders Sand og Disney Show, eller hvad det nu kan være, der er der om morgenen. Så have sådan en time-timer, sådan et ur, der hele tiden tæller ned, og man kan få dem gratis til iPad'en, eller telefonen, altså så hedder den måske ikke time-timer, så hedder den noget andet, men systemer, som tæller ned. Jeg har børn, eller jeg har elever, som er glad for sådan et æggeur, som bipper. Og jeg har elever, som bliver helt vildt stresset af, når det pludselig ringer. Fordi den jo ikke tæller ned på samme måde, det gør den, men ikke på den samme synlige måde. Så sørg for, at der er tydelig tidsafgrænsning for, hvornår er det, vi skal afsted. Hvornår er det, min far eller mor kommer og slukker det her fjernsyn. Eller hvornår er det, jeg selv skal gøre det endnu bedre. Man kan bruge alarmer på telefonen. Så det igen er barnet selv, der styrer de her ting. At det er barnets telefon, der siger, bip, bip, jeg skal huske idrætstøj i dag, mor. Bip, bip, jeg skal have svømmetøj med i dag, mor. Så det igen ikke er den voksne, der hele tiden kommer og propper noget ned op fra, men det er barnet, der lærer at få det ind fra sig, ud af, fra sig selv af. Selv tage initiativet, selv og sejre over den her arbejdsukommelse eller stress, som gør det svært at planlægge 4 minutter frem i tiden. Og så er det her nok den aller største udfordring for os familier til børn med autisme og ADHD, det er, at alt det, du føler, det smitter. Er du stresset, bliver familien stresset. Er du småsur, bliver familien småsur. Og heldigvis også, hvis du er glad og har overskud, så smitter det også. Så det der med, at jeg sagde sidste uge med at stå op i god tid og gøre dig selv færdig, det kan give dig den ro, at du faktisk kan smile, også selvom det tager 10 minutter at sluge morgenpillen. Eller 7 minutter at finde badebukserne. Hvis der er tiden til det, så kan du blive ved med at smile, og så kan du give dit barn det her smil med i rygsækken til sin skoledag. Konflikter, få dem løst. Om det er, at du skal bide i græsset for 10.000 gange og sige, undskyld, jeg var lidt for sur, men at sige, at skiltes, eller skilles som uvenner, eller med den her lille snært af ufred indeni, fordi at man var stresset om morgenen, slut det af lige inden farvel med en, jeg elsker dig alligevel, sikke en dum morgen vi havde her, var. Den må vi øve os på til i morgen, det var ikke din skyld. Det var vi begge to om. På en eller anden måde, sørge for, at man går glad, eller i hvert fald tryg, eller i hvert fald forløst ud af døren. Jeg ved ikke, jeg har stået i overvis og vinket til et fuldstændig opløst barn inde på den anden side af vinduet, og jeg ser forældre, som gør det i overvis også. Og jeg tror bare, vi giver vores børn og vores familie og os selv i øvrigt en kæmpe gave, hvis vi sætter det højt, at vi skal have fred med hinanden. At vi skal sige det lille gode ord, man kan leve dagen på. En klog kone fortalte mig engang, jeg kan ikke huske, om det var min mor eller en anden, men det var en klog kone, at for hver 10 gange, du siger noget sødt, det er alt sammen væk, hvis du siger noget grimt en gang. Så for hver gang, du siger, hold nu kæft, hvor er du langsom, mand. Eller så brug dog din hjerne. Eller hvorfor er det så svært, du skal det samme hver eneste dag?
hver gang du gør et eller andet, siger et eller andet nedladende, stressende, nedgørende på en eller anden måde, så skal der 10 gode til. 10 gode ord, hvor du opmunter, hvor du anerkender, hvor du bygger op igen. Og det er alligevel noget af en udfordring, hvis vi har sådan en morgen, der starter dagen hver dag med en hold nu op og lad nu være og kom nu i gang. Så sørg for den gode tone og sørg for at få glattet ud og renset luften ud på den gode måde, inden der bliver sagt farvel. Så har du givet din familie den allerbedste og dig selv en allerbedste gave til, at den dag kan blive så god som overhovedet muligt. Hej for mig.